Hvad er lærerrollen for dig? Lærerrollen for mig, det er at kunne skabe tillid til sine elever, så de stoler på, at det man gør, det gør man for, at de bliver dygtige, de bliver klogere og for deres bedste. Det er primære funktionen, hvis jeg skal sætte ord på lærerrollen. Yes. Jamen det er at dygtiggøre unge mennesker. Det er at danne unge mennesker i bred forstand. Det er at sørge for, at de lærer så meget, som de overhovedet kan, og udnytter deres tid i skolen så godt som muligt, så de får så meget ud af det. Jamen lærerrollen for mig, det er at hjælpe børnene til at blive så dygtige, som de overhovedet kan. Udnytte deres potentialer og give dem de redskaber, der skal til for, at de kan begå sig videre i uddannelsessystemet og blive de bedste versioner af dem selv. Ja. Og så det her dannelsesaspekt for mig er også rigtig vigtigt, at tage danne dem. Det er også det, jeg ser folkeskolelærernes rolle i en høj grad er.